Hej alle sammen, og velkommen til den her video af iTrends. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver et baggrund på sin kanal. Og jeg er ikke lige inde på iTrends endnu, men jeg er inde på en anden kanal, og ja. I går ind på en ny fan, og så skriver jeg Panzoid. Når jeg har gjort det, så går jeg ind på baggrund nummer 3, som er hernede. Og jeg har ikke. Når jeg gør det, så vil I vælge, hvordan jeres baggrund skal være. Og jeg vælger bare den her. Og baggrunden skal, eller det her, den skal bare være blå. Så, eller lysegrøn. Lad os lige se det. Sådan der. Og så skal der være en her. Der. Så skal det være sådan der. Sådan. Og det her behøves man ikke. Og så går jeg ind på tekst. Her. Så går jeg ind på Sprite, og så skal I skrive jeres navn, jeres kanalen, YouTube-navn, kanalnavn, jeg mener, og så skal I slette det, og så skal I skrive det. Og jeg skriver lige bare noget for sjov. Hvad skriver jeg? Jeg skriver bare jeg tror bare ligesom. Så når I har gjort det, så skal I vælge, hvordan det skal se ud. For eksempel sådan her, eller sådan der, eller I kan også lave farven om, hvordan jeres skrift skal være. Så går vi ind her, og så kan I se. Så går vi på den der. Der. Så kan det være lys. Mørk, mener jeg. Og så kan den her være virkelig lys. Sådan der. Ej, det passer måske ikke lige helt til skriften. Måske lidt mørkere. Sådan der. Og så skal vi bare gå ind der og lave en der. Og lad os se det. Sådan der. Det er fint nok. Og så kan I... ikke sådan der. Adventure. Lad os se, hvordan det ser. Ja, det er fint nok. Og når jeg har gjort det, så går jeg ind på download the background. Download. Så kommer jeg på en ny fan. Og så kommer den her lige om lidt. Ja, der. Så ser den sådan der ud, og så trykker jeg det her, og så den der, og den, og så tilføjer kanalgrafik. Og hvad jeg fået det fra din computer, så går vi der, hvor det så ligesom. Og upload. Hvornår bliver den færdig?
Sådan der. Og nu it's a card, kom. Sådan der. Så kan I se, så kan I lige vente, så den kommer. Der. Sådan vil den se ud på din mobil, dit tv og din computer. Og så trykker jeg vælg, så skal den lige lukkes ind. Og så kan man også lave den her, men ja, så trykker jeg bare på den der pensel, og så måske, jeg kan lige vise jer det, men ja, her, så trykker jeg på redigere på Google, men ja, det går ikke, men jamen, det var alt for i dag. Vi ses, I må meget gerne like og kommentere videoen og subscribe. Vi ses jo.